Copenhagen! Mamma Copenhagen! Jeg er rigtig glad for, at I åbnede her i Danmark, fordi jeg plejede at rejse til London for at købe ting fra Pop Mart, men nu kan jeg købe det lige her. My favorite item is Skull Panda. Skull Panda. Crybaby. classic Labubu. Sko på Underline. Molly Snow White.